Hallo, ude i det ganske land. Det her det er en video, som er optaget, imens jeg sidder og livestreamer, så jeg kommer til at svare på spørgsmål i chatten. Chatten kommer ikke til at være med, desværre, men lad os nu køre. Vi skal have lavet noget peatfarm i dag, og vi skal kigge på noget peat. Altså, hvordan... Vi skal kigge på noget peat, og vi skal kigge på noget biomass-generation, så vi kan få fat i vores quarries, så vi kan få fat i noget loot, så jeg ikke behøver at løbe ud hele tiden. Og hvis vi hopper herned, nu skal jeg lige flytte mikrofonen, kan jeg godt mærke, for jeg kan ikke se en skid. Den kører på... Han burde have lavet en masse speed nu. 58 speed. Godt. Så hvis vi går og laver en peat fight engine. Ja. Det er præcis. vi skal have lavet en peat fight engine, så vi kan få den der motor til at køre på sit eget produkt i princippet. Så det gør vi. Så vi trykker O for at få den der ting op. Og jeg skal lige have cheat mode, jeg kan godt tænke. Recipe mode, sådan der. Og så skal vi have en peat fired engine, jeg mener det er kobber. Kobber, ja kobber. Det vil sige, at vi skal bruge kobber. Det har, hold kæft, jeg har ro i min kister, ja. Hold da kæft. Kobber, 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 bronze, bronze. Jeg skal bruge pistons, jeg skal bruge træer til. Vi skal bruge lidt redstone. Og vi skal bruge... Jeg har været ude at mine lidt, eller været ude at udforske lidt. Der har jeg fået sådan en action of the stream, jeg skal nok vise jer, hvad den gør. Har jeg virkelig ikke noget cobblestone? Hvad? Nå, så må vi lige ned og tage noget cobblestone. Så. Vi går lige hele vejen ned, for ellers så bliver det sådan en mærkelig mine det her. Ja, vi godt skulle lige... Åh, yeah. Oh, der er jo tænd der. Vi går lige her. Nå, der er jo tænd der bare. Nice. Og kover. Hold da kæft. Så. Den der. Så den næste halve time, der er det altså livestream, footage og den her video noget. Så det bliver en lidt anderledes episode. Ups, AMK. Hvorfor fanden kom vi herned? Jeg skal lige have det her også med. Jeg skal sgu lige med. Når jeg lige har fundet det alligevel. Så. Så skal vi have noget... ja. Dem, der sidder i livestream chat, der sidder og skriver lige nu, at de er med i en af mine videoer. Det er helt korrekt. Det kan jeg ikke komme udenom. Må jeg komme så meget, jeg skal bruge. Jeg skal bruge så meget. Så nu laver 4 peat fight engines, så er vi i hvert fald godt kørende. Sådan der, sådan der. Og... skal vi op igen på en anden mærkelig måde? Var det ikke derfra? Sand. Det der. Sådan der. Bum. Så. Og nu begynder det at blive mørkt. Jeg har stadig ikke fået den seng højde. Jo, jeg har sgu da. Jeg sover lige indtil det bliver lyst. Men det kan jeg faktisk ikke, fordi det jeg har somnet på. Nej, så det kan vi ikke. Så dem der sidder livestreamer, de kan jo så bare sidde og kigge på, at jeg venter på, at jeg spawner igen. Det vil jeg være lidt nedre for dem. Så lad os do it Rambo style, og så hold os vågne. Kan du komme her, din bagrigsmand? Er det ikke sådan et æbletræ? Nej. Var det ikke? Hold kæft, alle de blomster her, mand. Ej, åh. Kom her, piggy piggy. Kom her, piggy piggy. Gonna die. Don't like them pigs. Send me them invites. Så, bum. Sådan der. Lad os se her. Vi skulle have peat. Bare fire engine. Lad os gøre det. Vi er sikre herinde i det her 9x9 house, jeg har lavet fra dig, Wolf. Sådan der. Så kører vi. Så. Vi skulle have lavet en piston. Jeg skal bruge jern også. For helvede. Jern, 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 jern. Refined iron. Godt nok. Håb det. Så er jeg i hvert fald nok. Starting to get a little bored here. Ja, så går det væk med dig, Wanda. Jeg kan ikke lide dig alligevel. Sådan der. Ja. 3. Vi skal lave 4, hvis jeg kan. Nej, det kan jeg godt med et koldstone her. Wow. Oh, det kan jeg åbenbart ikke nok. Ja. Så, hvorfor er den... Hold det med lidt. Sådan der.
Så tror jeg, hvis jeg fik fikset mit tastatur, gør jeg også. Jeps, sådan der. Der og der. Så skal jeg lige lave nogle gears først. Altid for mange gears, men det, vi skal bruge dem. Sådan der. Så King 2 of the Mines. Godnat. Cobblestone. Jeg skulle gerne bruge 4. Og sådan der. Og så skal vi opgradere dem til kover. Sådan der. Og sådan der. Ah, det var noget pis. Nej, vi skal snart have lavet et automatisk crafting, så jeg kan gå og løbe frem og tilbage her. Nu skal jeg jo faktisk lige bestå, hvad jeg gør her, for jeg skal bruge de samme kover. Der er en, der spørger mig i chatten, hvorfor jeg er så fræk og awesome. Det er fordi, jeg er mega fræk og awesome. Det må være det i hvert fald, tror jeg. Sådan der. Kover ingots, det må også være dem her. Sådan der. Og piston. Der. Og glas. Der. Yes. It to work again. Skulle man lige se, om man kunne lave flere. Jeg kunne faktisk godt lige lave. Jeg kan lave et stone gear mere. Eller de egen gear mere. Det er det, du ikke. Hvorfor fanden kan jeg ikke shift klikke derop for når det er, fordi jeg ikke har plads til det. Så kan jeg. Fuck til de egen boots. Fuck til jeg ikke. Nå. Iron derovre i, kover der, kover der. Bone, det må ryge herovre i. Yes. Og det er mit loot, det der, det skal jeg ikke bruge sådan noget. Piston. Leaves, alt det lort her. Sådan der. Kom her. Du skal ikke ned i den mine. Jeg har fortalt dig det, Bertha. Lad være med det. Og dø, hvis jeg så. Ja, så skal vi have... Det var Pete Fight Engines. Så skal vi have nogle Redstone Torches. Og så er vi faktisk klar til at skifte vores motor ud dernede. Vi skal se, om vi kan komme derude uden at dø. Kom. Ej, så rammer jeg den der kant. Du dør jo lige om lidt, piggy. Jeg skal huske, at den løber tør for Bug Earth også. Det er den også. Det skal vi også lige lade så. Ned. Jeg putter sand her, fordi så kan jeg sidde hernede og gå FK. Okay, godt nok, den har lavet. Nå, lad os se. Er den kold ud? Sådan der. Så sætter vi en Peat Fight Engine der. Så burde den jo faktisk godt kunne køre begge dele her. Ja, det kan den også godt. Den kan godt køre begge dele. Tager vi 15, det må være nok lige til at starte med. Sådan der. It's a run then. Man kan køre det begge to. Nej, der er ikke lige helt nok energi nu, men det gør den. Det kommer den til. Og så er jeg op der og lykker, men hvad fanden? Kom her, du skal ikke skjule dig, mand. Du skal ikke. Ja, det er godt. Så det var det. Så skal vi kigge på noget biogas. Vi skal kigge på noget biogasproduktion i hvert fald. Så, for helvede. Sådan der. No! Der kan jeg godt lide. Kom her, du har en hjerne. Kom her. Kom. Drop your brain for me. Så fuck dig. Så skal jeg altså nederen. Der gider jeg ikke dræbe. Du har ikke nogen hjerne. Ja, yeah, strawberry. Maybe. Ja. Okay, kom her. Kom. Lad nu være med at lege i vandet, din fucking freak. Kom her. Kom her. Det er min svingbude. Jeg har ikke inviteret dig, kan jeg huske i hvert fald. Kom her. Kom her. Nå, vi skal have fat i noget træ, så jeg kan lige så godt vise jer den øks der. Sådan der. Så vi kan lige det der money. Jeg har mange money nu. Mange monies. Got many monies. Du får klart, så kommer jeg alligevel. Grise, jeg har ikke noget at gøre indenfor. Skyder mig lige derfra. Sniper. Så kom der. Kom med dem, bro. Kom indenfor. Hvad er noget te? Sådan der. De siger i chatten lige nu, at jeg er nummer 6 ud af 105 kanaler, der livestreamer
Hvad er det? Minecraft lige nu. Det synes jeg er okay klaret efter. Åh! Efter mig er dansker. Hold da kæft. Kom her. Kom her. Sådan der. Og nu kan jeg selvfølgelig huske, hvornår jeg begyndte. Ja. Sådan der. Lad os se, om det her det virker på de tre her. Det kunne være fucking nice. Så jeg lige kunne... Det gjorde det! Prøv lige at se, hvor fedt det var det der. Få op hele træet væk. Men det bruger så også en hel del durability på det. Okay. Jeg ved, hvad vi alle sammen tænker nu. Jeg skal over til det store træ. Yes! Yes, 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 yes. Vi skal over til det store træ nu. Bum, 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 bum. Vi skal lige det her med på vejen, fordi det er fucking også stort. Kom her. Dø. Many, many. Og så kan lige... Smart. Så. Wanda, gå nu væk. Dræb den der. Din fucking freak, man. Dræb den der nu. Ej, du er useless som ven, mand. Jeg hader dig. Gå ud og skyd dig selv. Med en pil. Ja. Ah, sådan der. Gå nu ud og skyd dig selv. Der er boss. Oh ja, inventory plads. Det har jeg jo ret. Det har de ret i chatten. Nå, lad os prøve at se alligevel. Ej, okay. Prøv lige med lidt. Har jeg ikke noget, træk på mig? Jo, sådan der. Oh my god. Please sig, at jeg laver en workbench. Det er godt. En lyserød kiste, så. Kom oven. Nå. Okay, så sagde jeg godt den heller ikke. Bam, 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 bam. Fire kister, det må være nok. Og der. Og så der, og der. Og så putter jeg tre i den der. Så. Jeg har gået ud og dø i en brand med dig, Wanda. Hvor fanden blev det? Ja, løb derud. Der. Psst, løb. Nå. Okay, er vi klar? 1, 2, 3, go! Åh, det virker! Der røg min pickaxe, så. Det var sjov. Det var sjov. Det var fucking sjov. Shit. Det var nice det der, mand. Sådan der. Shit, den pickaxe der røg hurtigt, mand. Nå, vi kan heldigvis få den igen. Det er ikke et item, man ikke kan få. Men vi skal researche det. Men det var ret sjovt det der. Det var fucking sjovt. Ta. Fuck, det var nice det der. Nå, vi fik der 5 stakker eller 3 det der. Vældig, sorry, kitty cat. Nå, det kan vi lige så godt til det her med. Sådan der. Det kan vi også godt til med. Og så den der kiste, hvis jeg skal bruge bark. Jeg ved faktisk ikke, om jeg kan bruge det her til noget, til noget som helst. Please, cirkel. Det kan jeg ikke. Jeg kan ikke bruge det til noget som helst. Jeg kan bruge det. Okay, det er dekorationskisten her. Pickaxe, what the fuck. Sådan der. Og sådan der. Jeg har ikke mere træ på mig. Nej, godt. Nej, hvor fint. Har jeg fået tømt den her brønd egentlig? Ej, det har jeg gjort. Ja, det har jeg gjort. Nå, hold kæft, jeg har mange af de her monies nu. Fy. Der er ikke særlig meget. Nå, jamen, så er jeg jo tilbage til min gamle klamme myks her. Så. Den der, og skal vi have gang i noget. Åh, jeg har ikke noget kaktus faktisk. Er der ikke en ørken et eller andet sted? Nej, nej, jeg vil bruge. Er der ikke noget kaktus på? Sådan der. Og sådan der. So, I used to be an adventure like you, then I took an arrow to the knee, in the knee. Nå, beat fight end, vi tjekker lige til den. Og så skal vi have fået fat i noget kaktus, det vil vi hen og kigge på hende i den der ørken ting derhenne. Og jeg skal have fat i noget bug earth lige med det også. Ja, lad os kigge, der er 15 tilbage der. Den kan vi faktisk godt slukke for så. Den laver ikke mere lige nu. Den har kun brugt 2 på den tid, hvor jeg lige har kæmpet med alle mulige mærkelige mobs. Så.
op til spawn igen. Og lad os se, hvad vi kan få fundet der. Jeg tror, vi kan købe noget gear. Det kunne være cool. Vi kan ikke købe nogle sådan items, vi kan bruge til noget næsten. Altså, vi kan købe pickaxe og sådan noget, men det er så også det. Godt bruge at købe kaktus, det ville være dejligt. Jeg løber op og henter noget kaktus. Det skal vi bruge. For det første skal man bruge kaktus til buildcraft, til waterproofing. Det kan man også med bier, men jeg fatter brik af bier. Så det hopper jeg ind i senere hen. YouTube kan ikke se facecam, desværre.